Så nu stiller vi så om til vores modeekspert, som ja, det gør vi. Nej. 2 sekunder. Sådan der. Nå, jeg vil præsentere modens nyheder med alt, hvad der er nyt. Og så vil jeg fortælle lidt om, hvad der er nyt, og hvad der er ind, og hvad der kan bruges, og hvad der ikke kan bruges. Hvad der egentlig bare burde dø. Nå. Jeg vil starte med at præsentere en mobil. Sony Ericsson. Fint, men kan ikke bruges. Så har jeg den nyeste musiktelefon fra Nokia, Express Musik. Super fint, men kan heller ikke bruges. Der er en smart ting her, som jeg synes selv personligt er ret god. Det er en saks til at klæde på med. Super god. Billig. Men den er ydt. Så har jeg en smart lille racerbil her. Den er god nok. Jeg har selv min egen lille yndlingsting, der kan eje. Ny lygt fra Micro Hologen. 2 sekunder. Den er smart. Når man går til fester, så kan den jo noget frækt noget. Den kan se igennem tøjet på folk. Patter og alt hvad der er for neden, det er jo bare frem. Hvis du forstår det. Den er god. Det er inde. Det er nyeste måde af det. Så har jeg 2 smarte ting her, jeg godt selv kan lide. Det er hjerter 7 og spartur kort. Bordskåner. Indbydelse til en tøs. Og så barn, der bruges de jo også. Jeg har noget her til den vrede hiphopper Jonas. En sprittus til graffiti-maling. Hvis man lige vil være lidt smart, så er den altså god nok. Den koster ikke så meget, men den er ydt. Den er. Har jeg en let på mad. Hypersonic Labello. Den er rigtig smart bare. Okay, det er godt. Det er ind. Så har jeg den nyeste fede mobil fra Nokia. Jeg ved ikke, hvad den hedder, men den er sej nok. Har jeg nogle tøjklemmer? Du heller ikke. Har jeg et smart case? Fint for 3 år siden. En pincet i sølvlakeret aluminium til rigtig fed. Den er ydt. Har en vibrerende hvid MP3-spiller. Har en fed lille Move MP3-spiller. Den er hvid. Fed halskæde. Men nødt. Ja, jeg har noget frækt her. Skal jeg sætte vise jer, hvad jeg spiser som popdreng. Det er bare helt bare ydt. Det var mit joke.